Niklas Larsen, det blev desværre ikke til sejr i dag, men prøv lige at sætte et par ord på den følelse, du står med lige nu. Jamen, jeg står med en rigtig god følelse, fordi at, ja, for det meste så holdt vi os til planen, og ja, folk gjorde et fantastisk forarbejde derude, alle hjalp til på holdet, og alle bidrog til den her sejr. Så ja, det var helt fantastisk holdarbejde. Virkelig godt forarbejde også. Det var fedt at se og fedt at være med til. Hvordan er det at tage sådan en dobbeltsejr, og så på holdets hjemmebane? Det må være helt fantastisk. Ja, men altså, det er virkelig fedt, og det er virkelig fedt, at vi kan vise, at, at vi kan være med hele der fremme begge to. Og ja, så var det bare fantastisk også for mig selv, at jeg lige kunne træde til stregen og så stadig få en anden plads, så det var rigtig fedt. Det ser ud som om, at ude på ruten er det jo meget kontrol i dagens løb. Var det også den følelse, du stod med ude på ruten? Ja, altså, jeg følte egentlig, at der var rimelig meget kontrol, men det var sådan et meget hektisk løb, så det er svært at sådan lige holde overblik og det hele, ikke? Fordi der var hele sådan en positionskamp, men jeg følte, at vi havde meget godt styr på det og havde rigtig stærkt hold, så ja. Og hvad tænker du i forhold til den dobbeltsejr her? Kan I blive ved sådan her på Kulukvik? Ej, jeg vil sige, det er meget svært at blive ved, men vi vil gøre vores bedste, og den indstilling, vi har, den vil vi tage med videre. Og det samarbejde, vi har vist i dag, det vil blive ved med, og så tror jeg også, der kommer der også nogle gode resultater ud af det.